Når man skal starte med at spartle sine gipsplader, så er det rigtig vigtigt, at underlaget er fast. Allerhelst to lag gips for at skabe stabilitet. Og så at skruerne er skruet per 15 cm, så det sidder rigtig godt fast og ikke kan arbejde, når vi bagefter laver malerbehandling. Det vi gør nu, det er, at vi lægger papirstrimlen i samlingen. Og det er det produkt, man skal bruge i dag, i stedet for den selvklæbende, som man brugte før i tiden. Det er meget vigtigt, at man får lagt papirstrimlen ned i sandspartlen, og også at man får dækket papirstrimlen, når man spartler første gang ind over. Fordi hvis den er bar, så vil den koge op, og det vil sige, at den vil lave nogle lunker, som man så bagefter efterfølgende er nødt til at skære op. Og så er det ideen med selve papirstrimlen går væk. Anden gang man spartler, der spartler man samlingerne endnu en gang, og i det her tilfælde der bruger vi en grov sandspartel for at fylde rigtig godt ud i samlingen. Og det er også den samme, vi bruger til at lukke skruehullerne, så det kan være klar til, inden man skal til at fuldspartle. Samlingerne skal ligesom være dækket helt igen, og ligeledes hjørneskinnerne, hvis der er sådan nogle på, så man får fyldt ud, så man ikke kommer til at kunne se de gipssamlinger, der er. Her bruger vi en grov sandspartel. Det gør vi, fordi der er mere fyldstof i, og den synker ikke lige så meget, når den tørrer op. Så det vil sige, at den beholder meget mere sin volumen, og samlingerne bliver bedre skjult her. Og det samme gælder skruehullerne. Fordelen ved at bruge sandspartel kontra den gammeldags polyfyller, det er, at sandspartel er rigtig nemt at slive i. Og har man fået lavet nogle meget store fedkanter, som er meget nemt at lave, hvis det ikke er noget, man laver hver dag, så er det hurtigt at slive over mellem hver behandling. Og det tror jeg vil være meget typisk for en, der skal gøre det selv, som ikke er professionel. Det, der er vigtigt her, det er, at man får lagt nok på, så man ikke skal ud og spartle 4-5 gange. Og det er svært lige at sige, hvor meget nok. En god lille regel er, at når vi lægger på, så har den samme farve, som sandspartlen har nede i spanden. Så har den ligesom fået nok. Et eksempel på, når den ikke får nok, det er, hvis man lægger på og skraver, så selve sandspartlen nærmest er gennemsigtig, og man kan se igennem. Så her har den ikke fået nok, hvorimod her er den fyldt ud. Den næste behandling, det er at få fuldspartlet sin gipsvæg. Det gør man for at få et meget mere jævnt niveau, når man skal behandle videre, så man ikke får de her spartelsamlinger i gipsen, som man ofte kan opleve, hvis man kun spartler samlingen. Så her fuldspartler vi, og det er rigtig vigtigt at få lagt en del på. Og selve det at lægge sandspartel eller fuldspartel er, at man lægger først en masse på, og bagefter så trækker man efterfølgende så glat som overhovedet muligt. Det er en rigtig god ting, at der er cirka et døgn imellem hver behandling. Man skal ikke lægge for lidt på, men samtidig heller ikke mere, end man stadig kan arbejde i det. Og så gælder det om, at der er så få krater og fedkanter som muligt, når man spartler, fuldspartler. Når man går i gang med at fuldspartle, og man skal lægge sandspartlen på, så er det rigtig vigtigt, at man holder sin spartel lidt skrå. Sådan her. Så man får lagt noget på. Men jo mere stejl man lægger spartlen, jo mere skraver man af igen. Meget af det er teknik, og jeg vil sige, at det at fuldspartle væk er noget af det sværeste ved at være maler. Når man er færdig med at fuldspartle, og det har stået tørt til dagen efter, så er det, at man skal have slevet det sidste, eller hvis der er nogle ting, som ikke er glatte, så sliver man det nu. Sørg for at få støvsuget og få fjernet alt støvet omkring og på væggen. Og så har vi givet det fangenskrunder, eller mikrodisperser. Kært barn har mange navne. Det her er en proces, man absolut ikke må springe over. Det er fristende, fordi man kan ikke rigtig se, hvad det er, man laver, og man har måske heller ikke den viden, hvad det er for forankringsrunder gør. Men det er faktisk den, der laver vedhæftningen, så den næste behandling, det være sig filt eller maling, den kan sidde fast på. Hvis man undlader det her, så er det første gang, man får slået til væggen, så falder maling simpelthen af.
for den kan ikke vedhæfte. Sandspejlens overflade er meget åben, og der er ikke noget, der kan sidde fast. Det ser ud som om, det sidder fast, men det gør det ikke. Så det er ikke noget, man skal springe over. Nu er vi nået til, hvor væggen er fuldspartlet, og den har fået forankringsgrunder. Og så går vi i gang med at male første gang. Typisk så beskærer man, altså maler for oven op langs kanten og rundt om de forhindringer, der eventuelt skulle være. Lige nu er det udluftningshuller. Det er rigtig vigtigt ikke at have så meget maling på sin pensel, så det selvfølgelig løber nedad, eller man får lavet en løber. Så det er et eller andet med at dyppe penslen og lige slå den lidt af på kanten, og så skal den ligesom glide. Og også, at man laver så lange strøg med penslen som muligt. Når man beskærer for oven, så skal man i hvert fald have malet så langt ned på væggen, så den store valse ikke rammer loftet. Så det kan ikke nytte noget, man laver 1 cm. Vi laver typisk 5 eller mere. Jo lavere glans man maler med, der behøver man ikke at tage så meget hensyn til det her med at rulle vådt i vådt. Det vil sige, at kanterne må gerne nå at tørre, inden man ruller fladen. Jo højere man går op i glans, 10-25, der er det vigtigt, at kanterne stadig er fugtige, når man ruller. Så er det en rigtig god ting kun at tage én væg ad gangen, hvis man godt ved, at man ikke er alt for hurtigt rundt. Og så ruller man. Det er tydeligt at høre, når en rulle er tør, eller når der er maling nok i. Og når man bruger en 25 cm valse, så plejer jeg at sige, ved almindelig højde 2,30, som der er i de fleste dagligstuer, så er der til cirka halvanden rul, altså halvanden bane, i et dyb i sin rullespand. Jeg kører valsen ned her, og så ruller jeg den ligesom af på kanten. Men man kan se, at den er godt mættet. Og så kan man ligesom høre, at den kører i malingen, altså at den ikke bare ruller tørt på. Og så igen, at man ruller hele vejen ned, så man ikke står sådan her og sådan her. Og nu begynder man at kunne se, at her er ikke nok maling på. At nu er det simpelthen for lidt. Så ser det sådan ud. Hvis man har nogle revner i hjørnerne, så er det muligt at fylde dem ud med noget akrylfugemasse, og det gør man imellem første gang maling og anden gang. Og det gør man, fordi at fugen den gulner med tiden, så derfor er det rigtig vigtigt, at man får den malet over. Når akrylfugen har sat sig, den skal tørre, inden man maler igen, så kan man male anden gang til slutbehandling. Selvom jeg bruger en lille valse nu, fordi stykket er mindre, så skal den have samme lyd. Og så kan man jo selv holde øje med, om den dækker. Og igen også lange strøg, så man ikke har så mange stop på vejen. Det, der er vigtigt, når jeg også maler sidste gang, det er, at man ikke får lavet nogen fedkanter, som det hedder. Og det er ligesom, hvor der er en pølse, efter man har rullet. På den øverste del af væggen her har jeg malet 2 gange. Og så kan man så se farveforskellen, eller mætningsgraden, om du vil. Hvor man kan se, at den her er stadig gennemsigtig, fordi den kun har fået 1 gang. Hvor den her er heldækkende, efter den har fået 2 gange. Jeg lægger samme lagetykkelse på, om det er første eller anden gang. Der kan være nogle specielle farver, hvis det er noget andet end hvid, hvor man skal lægge en bundfarve, og så 2 gange af den kulør, man har valgt. Men oftest så dækker, i det her tilfælde en råhvid, så dækker den af 2 gange.